er brandlugt, så det er nok polymer, der bliver brændt. Og hvad var det ellers, jeg skulle notere? Ser lækkert ud. Jo, gul flamme. Hvor meget carbon i? Ja. Rimelig meget. Fint nok. Så bare brændt. Ja. Og røglugt. Og bare skriv mellembrændbarhed. Så er det hele sekund endnu. Jeg tror lige, det var min, der blev tid fuldstændig. Fint nok. Så tager vi næste. Hvad er det? Det er sprøjte. Det er en sprøjte. Noget fra en sprøjte. Jeg tjekker om kommeret brænder med grøn flamme. Hvid flamme. Hvid flamme. Ingen røglugt. Mellembrændbarhed. Og det er så sejlet på her. Okay, en lille smule røglugt. Hvad var det, når den har en farve, en grøn farve? Hvad så? Så er der PVC i. Og hvad med de andre farver? Jeg kan ikke rigtig huske det. Vi havde lavet et skema før, men næsten lys. Jeg satser på, at maven skal være ren bagefter. Den forsvandt. Nej, men hvad er det med ved? Prøv det på håret. Jeg giver den for at lave en grøn farve. Og så er man til at lave PVC. Så tager vi CD, og nu skal jeg lige Mikkel. Det her, det når jeg sparer lidt mere her, for jeg tror, jeg har en lydkamera om at begynde at splindre og sådan noget. CD. Dusch! Lige mere. Lav brandbarhed. Jeg kan godt lide, du sådan står bagved. Lav brandbarhed. Og hvad er flammen? Orange flamme. Tak, der var. Ja. Der er også polymer i. Hvorfor? Ja, fordi at der kommer den der røglugt. Og der er en sort flamme. Vi gør kun det her for at brænde CD af. Forholdsvis høj røglugt. Burning CD! Prøv at se alt det der luft der er her. Det er lidt svært at se, men jeg skal lige prøve det CD'en, det der, jeg tror det der farve, der er smuldret. Den forsvandt meget hurtigt. Jeg synes, den brændte meget hurtigt, den der CD. Den brændte ned på bundsen, brænder. Jamen, den kan ikke brænde særlig meget selvstændigt. Ah, den er brændt af, smeltet ned på bundsen, brænder den. Det må vi lige se. Prøv lige igen, Anders. Hvad er det for noget? Det er for noget. Tag hele CD'en. Vil du lave det der? Nå. Hvad laver du? For det stikker, mand. Må vi brænde nu? Mellembrændbarhed, gul flamme, meget sod. Ingen røglugt. Høj brændbarhed. Sagde jeg, ikke? Nej, men det er også... Og flammen. Meget søden. Orange flamme, ikke? Jamen, det har vi alle sammen. Hvad? Jamen, det var fordi den har den er orange flamme. Men du kan ikke bedømme det nu, nu er det for sent. Så skal vi have det der kreditkort-agtigt. Det er en plastikkort. Er vi klar? Plastikkort. Kan vi lige få lidt af fugleperspektiv? Er der grøn flamme?
Smil, Sebastian. Hvidlig flamme. Der er ingen af dem, der er godt. Mellem brændbarhed. Nej, den er høj. Jamen, du kan ikke brænde selvstændigt. Lidt sod. Nej, ingen sod. Skriv ingen sod. Fordi det er fordi, den kommer ind i alt det her. Sådan 10 forskellige plasttyper, der bare blander sammen. Fint nok. Meget sød. Havde vi mere, der skulle brændes af? Jeg skulle gerne have en 6 ting. Hvor meget har vi? Du skal brænde